Altså Corsa bliver i den her stil, men de har en masse licenser, som de ikke har i den her. Der har de kun... Det er lang tid siden, vi har vlogget. Ja, okay. Vi vlogger åbenbart. Du fortalte om min Fiat. Jeg taler om min Fiat 500 i computerspil for helvede. Jamen, hvad er det, vi sidder og laver? Vi indspiller Brain 4-4. And it's because we drink beer. We lost our brain to alcohol. Skål. We lost the brain! To alcohol! Og jeg skal faktisk til at indspille bas. Det får du lov til. Do it. Det er 5 minutter siden jeg indspillede sangen. Jeg kan ikke huske rigtigt. Yeah. We'll be back. Silly will be back. We'll be back.